dag er vi på besøg hos den kendte musiker Ozan Engin, digteren og sangskriveren. I dag er vi hjemme hos Ozan Engin. Jeg vil starte med at sige tak, fordi vi måtte besøge dig. Selv tak. I er meget velkommen. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål, og jeg tænker, at vi kan starte med nogle personlige spørgsmål Ja, om dit privatliv. ja det. Dit navn er... Ozan Engin. Hvad er din officielle navn? Min officielle navn det er Engin Turan. Okay. Men du kaldes for Ozan Engin iblandt i samfundet. Okay. Hvor gammel er du, hvis jeg må spørge? Jeg er 45 år. Okay. Og hvor er du født henne? Jeg er født i Danmark. I Roskilde Hospital. Okay. Hvem lever du sammen med? Jeg lever sammen med min mor og min bror. Hvor stor er kernefamilien? Altså, hvor mange er I? Dig og din mor? Min mor og min bror, og så Sara, Vilgrøns kone, og så børnene og Saras børn. Børnene er dine nevøer? Ja, nevøen i Jes. Inden vi går i gang med musik og dine forskellige de områder, du har lavet karriere i, vi vil gerne lige dykke lidt mere i privatliv. Hvad laver du til dagligt? Til dagligt, altså jeg er kunstner. Så jeg maler og tegner, laver Disney-figurer, tegner manga. Og så har jeg produceret meget, altså lavet udstillinger af min kunst over i centret og Køge Rådhus. Og så har jeg fået min diplom, har taget 4 års uddannelse af erfaring for kunst. Det er jo mange ting, du har nået. Ja. I mellemtiden fik jeg lige en fif om, at du også har været inden for kampsport. Ja. Og hvis jeg ikke hørte det forkert, så er det ikke et par stykker, men det er mange forskellige kampsport. Jeg har dyrket 8 forskellige kampsport. Hold da op. Kan du nævne nogle andre? Hvad er det for nogle? Jeg har dyrket Aikido, Wing Chun, Tai Chi, Jiu-Jitsu, Karate, Kickboxing har jeg dyrket. Det er jo en stor mundfuld, så du må være en farlig mand. Jeg er ikke en person, der slås. Jeg er ikke en type, der kan lide at slås. Jo mere, hvis det handler om familien, for at forsvare familien. Så har du ikke noget frygt. Nej. Det kan jeg også forstå med alle de jeg er meget positivt menneske. Og jeg er meget en person, der hjælper familien, når man er mand i huset. Udover musik, er der nogle andre hobbyer? Andre hobbyer? Nej. Altså, udover at hjælpe mor. Altså, jeg bor sammen med hende. Jeg er meget glad for min mor. Jeg har min bror, som der holder meget af mig og støtter mig. Og det er min mor også det samme. Altså, hun støtter mig rigtig meget og gør meget for mig i hjemmet. Altså i huset, ikke? Hun gør meget for mig der. Ja. Nå, nu har vi kigget på og hørt meget mere om Engin Turan, men nu vil vi gerne lige skifte emnet og høre om Ozan Engin. Ja. Altså din musikerbaggrund. Ja. Kan du sådan lidt fortælle os, hvad er det for en slags musik, du spiller? Altså, og hvilke sanger har du som din idol? Altså, min idol, det er mange. Altså, det er mest nogle sanger, der er Ozan. Altså, det er nogle, der er Ozan-sanger, der selv opfinder deres eget musik. Så hvad er en Ozan? Altså, er det en, Ozan betyder digter. Ozan, det formulerer for digter. Altså, det er en, der selv skriver sin egen sang, eller laver sin egen melodi med en saz, eller andre spiller saz, hvor personen synger sin egen sang.
Man kan også godt spille andre sange, andres musik af Hozan. Eller man kan sige Ozan, man kan sige Hozan. På kurdisk hedder det Hozan, på tyrkisk hedder det Ozan, og formuleret det digter. Okay, så på den kurdisk, der er der en H foran. Ja. Okay. Og Men nu har du fået titlen Hozan, men for at være en Hozan, siger du, at man skal kunne skrive sange, og man skal kunne lave musik, ikke? altså, hvis du er en digter, så kan du også gøre, altså digter kommer fra musik. Musik, det kommer fra digterne. Når du digter, det bliver til musik, og så skal du rime ordene, sætte ordene sammen. Okay. Så man skal lave nogle digter, og de skal rime, og så skal de vel have et emne også, ikke? Altså emne, det er, altså jeg er en sangskriver. Ja. Og så er det, at jeg lægger dem op, når jeg har lavet sangen. Og min sange, det handler om min mor, det handler om min bror, det handler om min niece og nevø. Okay. Og så handler det om familien, for eksempel. Det kan også handle om kærlighed. Okay. Så du skriver sangen i hvert fald, kan jeg høre. Hvor mange sange har du skrevet? Jeg har lavet 892 Hold da op. sammenlagt. Det må være et verdensrekord. Ja. Altså, hvis man lige undersøger lidt nærmere. Har du undersøgt, om det er en verdensrekord? Ja. Gør du? Ja. Hvordan får du den her inspiration til at skrive sange? Altså, vi andre mennesker, vi kan ikke. Så hvad er det, der gør det muligt for dig? Altså, det der sker, det er, når man har en god dag, og man sidder for eksempel meget positiv menneske, og er glad, så kommer musikken automatisk af sig selv. Og det jeg gør, jeg har 2 studier. Den ene studie er min mors værelse, eller børnens værelse. Så går jeg derover og laver min musik. Og jeg skriver ikke med blyant. Jeg har dem i hovedet. Hold op. Så du husker dem selv? Jeg husker dem, og jeg skriver dem ikke. Jeg har dem i hovedet. Optager du dem, så du kan arkivere dem? Ja. Altså, jeg optager dem på Snap. Okay. Har du mange følgere? Altså, er der mange, der lytter til din musik? Ja, altså mine onkler, min bror, min mor, min familie, dem der holder af mig, er bekendte, mine venner, mine fætre, som der følger mig, og mine kusiner følger mig. Altså, nu er jeg selv en fan af dig. Ja. Men jeg kender mange mere, udover din familie, som lytter til din musik. Så ja. Men hvor længe har du så været Hozan? Jeg har været Hozan, det starter fra år 2012. Det starter fra Hozan, der var det så med uden melodi. Med melodi, det er fra år 2021, så det er 4 år siden, hvis det er år 2021. Så i starten var du kun digter, du skrev kun tekster, men i dag er det med musik? Ja. Okay. Altså, jeg sang med uden melodier. Der var ikke melodi på. Okay. Men nu får vi jo lige pludselig også lyst til at høre din musik, ikke? Ja. Så har du nogle sange, der handler om dig specielt? Ja, jeg har en sang om mig. Har du noget imod at synge det? Ja, selvfølgelig. Jeg kan godt synge for dig. Det bliver så uden musik i baggrunden, men vi har ikke udstyrende i dag, men værsgo. Navamı hozan engine, damadı ömdenge khoşe, nivana mı varın, gosa klamamı de vay. Hozan engin tere ode, klamahe döve, beste yojmişti ke, hozan engin söz yazare vay. Det var fantastisk. Det fortæller lige præcis om, hvad det er, du laver. Ja. Nu har vi hørt meget om, eller vi har gennem dine sange hørt mange sange om din mor. Ja. Og de udtrykker rigtig godt din kærlighed overfor hende. Ja. Og spørgsmålet var, om vi også kunne høre en af de sange der.
Det kan du godt. Ånne, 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 lømme, døndere, korache, gavtere, korache, gavtere, ånne, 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 tøfelsmet, møndeke, خالق العباد خالق العباد. Din bror betyder rigtig meget for dig. Ja. Hvor mange års aldersforskel er der? Det er 7 års forskel. 7 år. Ja. Men jeg kunne forstå, jeg voksede op som venner. Altså, Jørgen, min bror, han betyder alt for mig. Han hjælper mig med alt. Det kan være med økonomi, det kan være med alt, altså hvad jeg har brug, hvad jeg har lyst til, altså når jeg har brug for ham, så kommer han og hjælper mig. Hvad betyder han for dig? Han betyder alt for mig, jeg kan ikke rigtig beskrive ham, altså han er en god person, han er meget en venlig person, en person som der tager hånden om mig, og en person som man kan stole på. Man kan fortælle sine problemer, når man er ked af det. Så kan man snakke med min bror. Kan det passe, at du bedst kan udtrykke dig gennem dine digter? Ja. Skal vi så ikke høre om din bror gennem en af dine digter om ham? Jo. Gürkan mirki peri bashe havala Gürkan khazdeke Gürkan mirki peri bashe havala Gürkan khazdeke Fatır millet kılmışnake Beramen Gürkan Fatır millet kılmışnake Beramen Gürkan. Nu har vi hørt meget om din fortid og nuværende liv. Men vi vil også gerne høre, hvad fremtidsplanerne er. En af spørgsmålene er, skal du blive ved med at lave musik i kommende år? Altså, det regner jeg med. Jeg regner med at fortsætte med musik, fordi det er en hobby, jeg har, som jeg lever med musik. Er der nogle planer om at sælge dine digte til kendte sangere, eller selv lave en album og få en pengeindkomst fra det? Altså, mit mål, det er ikke at tjene penge. Mit mål, det er, at jeg giver det videre til de folk, der gider at høre på mig, at jeg giver videre til dem mine sange. At de fans, som de holder af mig, jeg holder af dem. Det har været en fornøjelse at besøge dig. Jeg siger mange tak for gæstfriheden. Selv tak. Du må have det godt. Tak. Hej. Så har vi Engins lillebror, Gürkan Turan, med os. Velkommen til. Tak. Kan du fortælle lidt om, hvis du skulle på 2 minutter fortælle om Engin, hvad vil du fremhæve? Jamen, Engin, han er et hjerte af guld, hvor han tænker på alle andre end sig selv, først og fremmest. Og han er en meget loyal person, og det fortæller han også igennem sin sange. Hvordan han oplever livet, og hvordan han har det med familien, og hvordan familien er over for ham. Det er på den måde, han udtrykker sig selv igennem det musik, han laver. Så derfor er det en meget vigtig rolle, en meget vigtig del i hans liv, det der musikverden. Hvordan støtter du ham i forbindelse med hans musik? Jeg hjælper ham med hans ordforråd. Jeg hjælper ham med at rette nogle af de ting, hvis der er nogle ting, han er i tvivl om, hvis der er nogle ting, han spørger om. Og hans musik, han laver videoer, så filmer jeg ham en gang imellem. Og hans karate-videoer, han har nogle videoer, hvor han laver karate, hvor jeg så er den, som han laver det på faktisk. Så på den måde, så støtter jeg ham meget.
Har han nogle spørgsmål? Er han i tvivl? Er der noget? Så er det altid mig, han kontakter. Mange tak for interviewet. Du er velkommen.